Nå, jeg var meget opsat på, at jeg skulle prøve alt, hvad jeg kunne. Jeg skulle simpelthen ud og prøve at trylle med alle de tricks, jeg overhovedet kunne komme til. Og jeg besluttede mig for at gøre noget, som mange mænd snakker om, men få indrømmer, lad mig hellere sige sådan. Jeg besluttede mig for at gå ud og købe et trick. Så jeg tog ned på Istergade, og der fandt jeg følgende. Jeg ved sgu ikke rigtigt, altså prøv at se, nu kan I lige se det. Man har den her papkasse her, og så kan man lige gøre sådan her, og så kan jeg lige vise papkasse om, og så kan man gøre sådan her, ikke? Og så kan man gøre sådan her. Og jeg sagde til personen, jeg gerne ville trylle med dyr, og jeg ved ikke, om det er fordi, jeg købte en billig udgave, men jeg fik den her. Og den var heller ikke oppustet dengang. Jeg er klar over, hvor pinligt det var at trylle den her frem i en alder af 13 år. Ved I, hvad det er? Okay. Nå, det er et bollefor. Fuldstændig korrekt. Et såkaldt knaldefor. Og der er nogen, der altid tænker, ej, det er ikke. Jo, det er. Og vi kan lige give den lidt mere luft. Jeg ved ikke, hvorfor den er blevet så smadret. Jeg ved ikke, hvad fanden er dig? Nå. Ja, det er sgu også med i showet. Men er det ikke sindssygt? Der findes jo fandme folk, der knaller dem her. Er I klar over, hvor tyk bag ørerne jeg skulle være for lige? Rent faktisk så siger man jo, at 1 ud af 5 mænd har prøvet den her. Hvor er det bare tilfældigt, mand? Jeg ved jo godt, at hvad skal vi sige, altså, hvad vil jeg sige, 90%, måske endda mere, af dem, der bliver solgt af dem her, de bliver solgt sådan lidt i sjov ballade, ikke? Sådan noget med, så lykker man da fylde 30, Torben. Det ved jeg godt. Men der må jo altså være nogle gang imellem, som lige... Altså, den er jo funktionel og hele lortet, ikke? Jeg forstår det ikke rigtigt, altså... Hiver man, eller skubber man, eller hvad? Altså, jeg skal da være ærlig. Det har der stået hjemme hos mig sådan et stykke tid, sådan her, ikke? Og så er der gået forbi nogle gange sådan lidt... Men der har lige været det her lille øjeblik. Prøv at se her, det er simpelthen så griner. De har malet mascara på den. Nå, okay, det er et lækkert knaldefor. Nå, så kom der. Og hvad fanden er det her? Den har en tærteform på hovedet, for helvede. Med en skiveskåret cherrytomat. Men de må have været en analyse igennem, ikke? Altså sådan, Torben, kunne du knalde den her? Nej, det kunne jeg sgu ikke, du. Jamen, det kan jeg godt love dig for. Det kunne jeg sgu ikke, du. Hvad hvis vi giver den lidt mascara på? Jo. Nej, ikke alligevel. Hvad så, hvis vi smider tærteform på hovedet? Så snakker vi. Det gør vi virkelig. Er du sunshine det soleil, så skal der knaldes. Og det er vildt. Prøv her. Jeg ved godt, I ikke kan se, hvad der står, men der er noget tekst her, ikke også? Jeg ved ikke, om I kan se det. Men nu læser jeg bare op. Jeg tager ikke pis på jer. Der står, warning. This product is not a flotation device. And is not a life-saving device. Prøv at forestille jer, I er ved at drukne og blive reddet af den her. Så skal man sidde i Godmorgen Danmark næste dag og sige, ja, det var Dorte, der reddede mig. Kæft, det er sjovt, mand. Nå! Nu skal I høre. Den kan lige stå og snakke lidt med dig derovre, ikke også? Faktisk vil de gøre sådan der så.